Nu vil jeg gerne give ordet videre til Lisbeth Knudsen, som er strategidirektør for Tænketanken og Ugebrevet mandag morgen. Lisbeth Knudsen kender I alle sammen fra en lang karriere i medieverdenen, og hun er også kendt som en skarp debattør og kritiker af nogle af de skønmalerier, som vi stadig hænger op af Danmark som en digital førernation. Og så er du blandt andet opfordret os til at droppe den digitale selvfedme, og så er scenen jo ligesom sat. Lisbeth, værsgo. Tak. Tak for det. Nu passer jeg ikke helt mikrofonhovedet med sundhedsministeren, men jeg håber, det går alligevel. Kan I høre, hvad jeg siger? Ja. Tak for invitationen, og jeg synes, det er fantastisk at være med her i dag. Og det synes jeg ikke bare, fordi emnet er vildt vigtigt, men også fordi jeg har fornøjelsen af lige nu at være en af dem, der styrer rundt med et kæmpestort projekt, som Velux og Villum-fondene har givet 100 millioner kroner til. Et projekt, som handler om algoritmer, data og demokrati. Der er 80 millioner afsat til forskning, og der er 20 millioner afsat til at formidle kendskab til algoritmerne, kendskab til de nye teknologier osv. Og de der 20 millioner er dem, som jeg har ansvaret for at bruge på den bedste måde. Og derfor synes jeg, sådan en diskussion, som vi har her i dag, er vildt vigtig. Og faktisk i går havde vi i projektet en workshop om prædiktive algoritmer, brugen af prædiktive algoritmer, både i sundhedssektor, socialsektor osv. Virkelig, virkelig et meget vigtigt område. Og så tilbage til det der med den digitale selvfinde. Altså hvis vi kigger på, hvad Eurostat siger om vores position i Danmark, så er vi det tredje mest digitale samfund i EU, kun overgået af Finland og Sverige. Og den solide position har ligesom tre årsager. Den ene er en meget, meget god digital infrastruktur. Den anden en offentlig sektor, der er gået i spidsen i forhold til digital udvikling med digitale signaturer, NemID osv. osv. Og det tredje er et højt grundniveau. Og bemærk her, at jeg siger grundniveau af kompetencer i befolkningen. Den høje grad af digitalisering har også jo betydet, som sundhedsministeren også var inde på det, og som vi også hørte i indledningen, at vi har klaret os godt igennem covid-19, fordi vi har kunnet finde løsninger på alligevel at mødes og drive vores samfund på en fornuftig måde. Vi elsker jo at fremstille os selv som de grønne verdensmestre. Vi vil også gerne fremstille os selv som digitale verdensmester. Den tidligere offentlige digitaliseringsstrategi udløb i 2020. Nu forventes den nye version først at komme i 2022, så vi har altså råd til et helt års pause. En sundhedsreform har ventet længe. Nu skulle den så komme i 2022. Der er brug for markante signaturprojekter til at trække den øvrige digitale udvikling videre til næste generation af teknologier. Flere sammenlignelige lande er nu længere fremme end Danmark, når det gælder virksomhedernes og det offentliges anvendelse af digitale teknologier, som for eksempel kunstig intelligens, Internet of Things, brug af sensorer osv. Danske SMV'er er, som i andre lande, generelt bagefter de større virksomheder, når det kommer til digital teknologi, og der er tegn på, at den forskel bliver større og ikke mindre. De gode forudsætninger for digitale iværksættermiljøer, dem har vi, men der er desværre en tendens til, at når vi er på vej til at have en tech-succes, så sælges de og flytter til udlandet. Omkring hver fjerde SMV har ikke implementeret basale IT-sikkerhedssystemer. Omkring hver fjerde. Fra 2015 til 2020 er Danmark gået fra at ligge på en førsteplads til en tredjeplads i det, man kalder det europæiske digitaliseringsindeks. Og det betyder ikke, at Danmark er blevet mindre digitaliseret. Det betyder, at de andre er ved at indhente os, og at de faktisk kører hurtigere end os. Og det er jo ubehageligt at vide. Så vi skal altså til at tage os sammen. Danmarks position er relativt til de øvrige lande faldet på 4 ud af 5 hovedindikatorer i det her indeks. Og undskyld, jeg nu bomber jer med en masse tal. Særligt de digitale kompetencer er Danmark nu på en 7. plads, efter at vi tidligere har været blandt de allerbedste.
Og det afspejler, denne her syvende plads afspejler i høj grad manglende viden om avancerede digitale teknologier, altså kunstig intelligens, algoritmebrug osv. Et højt digitalt kompetenceniveau, det er en forudsætning for, at vi kan drage nytte af og udvikle nye digitale teknologier. Og vi siger jo tit, at Danmark er førende på offentlig digitalisering. Når vi skal prale, så tager vi FN's benchmark på offentlig digitalisering, hvor vi har ligget på en førsteplads nu i 2 år. Men. Den offentlige digitale infrastruktur er præget af gamle IT-systemer, som trænger til en kraftig modernisering. Det skriver Erhvervsministeriet selv i deres rapport. Vi er stadig ikke nået til at dele data, sundhedsdata, på tværs af de forskellige lag i vores sundhedsprofessionelle system. Sådan at man kan tage vare på herre og fru Jensens helbred på tværs af region, kommune og privat praktiserende læge. Der er brug for en videreudvikling og en hastighed på arbejdet med deling af relevante oplysninger. Jeg er helt enig med sundhedsministeren i hans meget stærke argumentation omkring det med data og brugen af sundhedsdata. Sammenlignet med resten af sundhedsvæsenet, så har psykiatrien og socialområdet også et efterslæb i forhold til ibrugtagning af nationale IT-infrastruktursystemer og deling af data. Derfor bør der investeres kraftigt på det her område, og der bør investeres kraftigt i efteruddannelse. I en lang årrække, der har manglen på penge været de knappe ressourcer. I de kommende år bliver manglen på hænder de knappe ressourcer. Og det betyder også, at vi bliver nødt til at skubbe yderligere på digitaliseringen for at kunne løse nogle af de her problemstillinger og for at vi kan løfte de forventninger, som befolkningen har til vores sundhedssystem. Den digitale omstilling medfører ikke kun fordele, men også nogle udfordringer. Det gælder blandt andet i forhold til det, som ministeren også var inde på, opbevaring af data og den måde, vi håndterer sikkerheden omkring data. Hvordan får vi gavn af den teknologiske udvikling og digitalisering af samfundet på en måde, som er i overensstemmelse med vores demokratiske værdier? Det er blandt andet det projekt, som jeg står i spidsen for med algoritmer, data og demokrati går ud på. Vi har forsømt at tage den diskussion. Vi har forsømt at diskutere det, som Magnus Heunicke også var inde på. Hvor er det, vi gerne vil levere vores data, og til hvem? Fordi det er jo sådan, at vi allerede i dag leverer masser af sundhedsdata til Facebook, Google, og hvad har vi? Der var en, der sagde til mig forleden, hvorfor udviklede vi egentlig en smittestop-app? Vi kunne jo bare spørge Google. De ved, hvor vi har været. De ved, hvem vi har været sammen med. De ved, hvornår vi har været sammen med dem. Så de har en langt bedre registrering i virkeligheden. For at skabe en række af de nye behandlinger, som skal til, ja, så skal vi kunne anvende borgernes selvindsamlede data. For ellers kan vi simpelthen ikke følge med til hele udviklingen. Vi mangler rammer og retningslinjer i forhold til, hvordan vi indsamler de her data, hvordan vi opbevarer de her data, hvilken validitet de her data skal have i forhold til behandlingen i sundhedssystemet. Udfordringen er, at vi har brug for store digitale investeringer i fremtiden. En lang række europæiske lande har nu fremlagt planer, det er ikke kun Kina, som vi lige hørte det, for massive investeringer i kunstig intelligens, i IoT og i digital infrastruktur. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvad er Danmarks kerneområder, ligesom vi har gjort på den grønne energi og på hele det grønne område med vindmøller og solceller og hvad har vi. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvad er vores kerneområder, når det gælder den digitale omstilling. Kunne det ikke være sundhedsområdet, hvor vi faktisk kom til at skille os ud? Den brutale sandhed er bare, at 20% af danske virksomheder, kun 20%, har tænkt kunstig intelligens ind i deres forretningsstrategi, og at danske virksomheder afsætter mindre end 3% af deres totale investering til kunstig intelligens. Det har McKinsey fundet ud af, og de har også fundet ud af, at vi om 10 år vil mangle 80.000 medarbejdere, der er i stand til at arbejde med de der teknologier. De har også kigget på McKinsey,
at der er 300 digitale superclusters rundt omkring i verden, der er førende på nye teknologier som kunstig intelligens. Helt i front har vi USA, Kina og Canada. Europa halter bagefter, og hvor ligger Danmark? Vi ligger på en 70. plads. Så hvor meget førende er vi lige på det digitale område? Hvis vi skal gøre os til foregangsland, så en af de ting, vi kunne skille os ud på, det er ansvarlig brug af IT. Det, at vi allerede inddrager ansvarligheden i designfasen, når vi tænker nye digitale systemer. Og der skal være nogle etiske retningslinjer, som vi kan varedeklarere os på. Og så skal vi finde ud af, og det er så min sidste pointe her, vi skal finde ud af, hvordan forholder vi os til det med tech-giganterne, som Christina Bortrup lige har beskrevet her, når det gælder Kina. Jeg var inde og kigge på, hvad der sker på det sundhedsmarked, og hvad det er, Google, Facebook, Amazon, sågar Uber gør af investeringer på det her område. Alle CEOs for de her kæmpestore firmaer, de har i deres fremtidsstrategi, at sundhedsområdet bliver deres fremtidige største indtjeningsområde. Største indtjeningsområde. Man regner med, at det sundhedsmarked på verdensplan udgør 52.700 millioner danske kroner om året, der investeres på sundhed. Og det tal forventes at stige med 3,9% i de kommende år om året. Og det betyder, at de her store selskaber nu på alle mulige forskellige måder i værdikæden på sundhedsområdet investerer og køber op i stor stil virksomheder for at sætte sig på det her. Og deres forretningsmodel er jo, at vi er produktet. Det er os, der medvirker til, at hver gang de laver noget innovation, så bliver deres produkt bedre. Forretningsmodellen er, at vi betaler med vores data. Det er os, der er produktet, og de sælger disse data videre til medicinalfirmaer og andre, som kan have glæde af det. Den kinesiske regering investerer store summer, som Christina sagde det, i sundhedsteknologi. Jeg var inde og kigge på, hvem det er, der styrer det. Det er Kinas internetselskaber, der styrer det, og deres forsikringsselskaber, statsejede forsikringsselskaber. De har en forsikringsgigant, som hedder Ping An. De har 831.000 daglige online-konsultationer. De har forøget deres andel af kunder med 56 millioner på et år til 346 millioner kunder. Den anden store, det er Alibaba, som I måske også kender som en af de store internetfolk eller virksomheder. Og de har en sundhedsplatform, som i dag har 390 millioner brugere. De har 400 hospitaler knyttet op på 15.000 sundhedsklinikker og forskellige andre knyttet op på det. Hvad er det, der driver de her investeringer? Jamen det er forbruget på sundhedsområdet. Altså, at vi er så fokuseret på vores helbred, at vi vil gerne give vores data og lave alle mulige forskellige former for selvmonitorering. Det er eksplosionen i sundhedsdata. Det er strømligningen af processer med kunstig intelligens osv., der er interessant for de her virksomheder. Det er forbrugerudstyret til selvmonitorering, apps og forskelligt andet. Og så er det, at stigningen i sundhedsudgifterne driver os alle sammen, også i Danmark, til at være kunder i deres butik. Til slut, det helt afgørende i forbindelse med de kommende strategier for digitalisering af den offentlige sektor og for sundhedsområdet, det er, at vi får løftet investeringsniveauet, at vi får understøttet de innovative miljøer, at vi får øget forskningsindsatsen i digitale løsninger på sundhedsområdet, at vi får forbedret datakvaliteten. Det er ikke nok at være vild med data. Vores datakvalitet er sådan set ikke i orden på mange strækninger. At vi kan stole på, at det er valide data, også data, der er unbiased, som ikke har en eller anden form for biased indbygget. At vi gør en kæmpe indsats for at uddanne os og få de her kompetencer på de nye områder. Ikke bare som sundhedsprofessionelle, men at den danske befolkningsniveau af forståelse for teknologierne bliver forhøjet. At vi får skabt et etisk regelsæt for at bruge blandt andet de her selvmonitorerings-apps, og at vi tager stilling til, hvordan vi skal sameksistere med tech-selskaberne. Tak.
Så vi skal altså alligevel ligge os en lille smule i scenen, hvis vi ikke skal tabe vores førerposition her. Jeg vil lige høre dig, for jeg har tidligere hørt dig tale om, at vi bør få en digitaliseringsminister. Kan du sætte lidt ord på det? Ja, det vil jeg gerne. Altså, der er simpelthen et kæmpestort problem med, at vi ikke får koordineret indsatsen på det her område. At der ikke er en, der ligesom driver det. At det er fordelt på mange ministerier, når vi skal foretage de her satsninger. Nu bliver der talt om digitaliseringspartnerskabet, som jo meget har et erhvervsfokus. Hvor er det, der har meget... Altså jeg ved godt, der også indgår en offentlig sektor element i deres rapport, men vi mangler simpelthen en minister, som dels har forstand på de her ting, som dels har et apparat bag sig til at drive det her, og kan hjælpe os med at finde de rigtige prioriteringer. Vi mangler i Folketinget, jeg er ked af at sige det, vi mangler i Folketinget i den grad politikere, som har interesse for og forståelse for det her. At blive digitaliseringsordfører er ikke det mest karrierefremmende i partierne. Og det er faktisk noget af det, vi ligesom på den grønne omstilling har brug for, at partierne satser på, at der i alle partierne faktisk er en førerhund, undskyld mig udtrykket, på det her område, som kan hjælpe med, at resten af gruppen har en indsigt på feltet. Det her skal til at være prioritering nummer et i de politiske ledere i hvert fald. Lisbeth, vi får mulighed for at gå meget mere ind i debatten senere hen, hvor vi får jer alle sammen op igen. Men for nu, tak for ordene. Tak.